Hej og velkommen til din fuldmånelæsning, vandtegn. Fuldmånen for jul i måned. Hvad for nogle energier er det, som er inde i dig eller rundt omkring dig i denne her periode af dit liv? Lad os se, hvad orakelkortene har at sige her. Vi vil gerne bede om at få lidt klarhed på, hvad der sker. Nye begyndelser. For krebs, skorpion og fisk. Fertilitet på hovedet. Forandringer i økonomiske og ægteskabelige forhold. Planlægning og tålmodighed. Umiddelbart lyder det jo som om, at det er en eller anden form for ændring i dit ægteskabelige forhold, muligvis en afbrudt graviditet eller et eller andet projekt, der måske er gået i stop, i hold, og denne her nye begyndelse. Men lad os få kigget på, lad os få valideret. Altså nye begyndelser er jo en, som træder ud i det. Træder ud i det uvisse. Som står i noget helt nyt. Muligvis for første gang i sit liv. Helt rolig. Altså det der med at lige pludselig stå et sted i sit liv med en helt ny begyndelse eller indsigt i sig selv, og bare kan se sådan, gud, hvor er verden egentlig stor. Fertilitet på hovedet er også kejserinden på hovedet, altså som igen er den fertile kvindelige kraft, den kvindelige sublime kraft, som lige i øjeblikket er sådan lidt distortet, eller sådan lidt ude af balance. Og så det her ægteskabskort, hvor der er forandringer i det, også i det økonomiske. Og netop altså, at bevæge sig ind i det nye, altså at vælge simpelthen imellem det ene og det andet. Fordi der er en kamp, en strid, en konkurrence, som er slut. Kampen er overstået. Der er ikke brug for at kæmpe længere. Der er ikke engang sådan rigtig brug for at holde på sit længere. Holde på sin vante måder længere. Måske har du været meget i din maskuline energi tidligere, og nu bevæger du dig ind i den kvindelige side og gør plads til det, eller omvendt, du har været i din maskuline energi og stået op for dine ting, kæmpet for din sag, virkelig været sådan eksplicit omkring det, og pludselig er du sådan, det er ikke brug for længere. Jeg lader det gå. Jeg lader kampen opløse sig selv. Jeg bare venter den ud. Jeg vil gerne have et mere for denne her planlægning og tålmodighed. Ja, tålmodigheden for at gå ud og ligesom lave denne her forening, eller møde denne her anden i det rene og sande møde. Der er sådan en meget endegyldig ro omkring energien lige nu, som jeg mærker den her omkring fuldmånen. For dig, vandtegn.
Lad os se, hvad cigøjnerkortene her kan sige, Gypsy. Fortune telling cards for fisk og skorpion og krebs. Lad os se. Det kan simpelthen være, at du er ved at skulle flytte fra et sted til et andet. Der er i hvert fald her en flytning, et hus, en lejlighed. Et hus i byen. Giv en slip på noget inkonsistent. Noget, som viste sig ikke at bære frugt. Noget, som aldrig blev. Noget, som aldrig slog rod. Noget, som ikke blev transformeret. En venten tilstand. Du er holdt op med at kæmpe for det. Du har ikke brug for at stå op for det længere. Du har simpelthen givet slip på det. Herovre, hvad er døden, og så det finansielle og ægteskabelige her. De der to kort. Et brev. Og en udsættelse på hovedet. Så der, det er helt klart slut med at vente. Muligvis har du allerede taget kontakt til til det nye, til det valg, du har taget. Og du har helt ro med det. Eller også har du besluttet dig for at gøre det, og vi kommer til at gøre det lige om lidt. Eller også er der en, der allerede har dig i kikkerten, fordi det nye her begynder, som vil rette henvendelse til dig med en eller anden form for skreven kommunikation. Så der er sådan en rigtig dejlig ro på. For du ved det godt. Og du har været klar over det længe. Du har været ved at ligesom pakke dig i lang tid. Det her, det lå pludselig ret vendt. Eller oppe her i midt i. Og det er altså initiativtageren. Det er en, som mærker en indre flamme. En, som har lyst til at tage nogle chancer og gå for det, som mærkes rigtigt. Og sådan livgivende. En sådan saft og kraft. På en kærlig måde. Altså en, som stille og nøgen stiller sig frem og siger, det her, det vil jeg have. Jeg går for det. Har jeg at sige her til det inkonsistente, manglende transformation. En liggen sin våben, og i hvert fald fertilitet og kejserinde på hovedet. Igen, det der er på hovedet, ikke? Det er ligesom ægteskabet, eller det perfekte. Det, der skal være perfekt. Venus i vederen også. At give slip på, at det skal være perfekt, før man rykker på det måske. Altså en tro på, at det, man mærker, er rigtigt. Undskyld, ej, det var sjovt. At det ikke behøver at være perfekt. Hverken du eller andre, eller noget behøver at være perfekt. For den perfekthed, den klamrer sig til, eller den idealisering af det perfekte, kan simpelthen bremse for fertilitet, altså for frugtbarhed, fordi at man har så travlt med at planlægge, at man aldrig får sat i gang. Den tid er slut. Lad os se, hvad er det her? Hvem var det? Den helt nye begyndelse. Lysten. Simpelthen. Måske vælger du at sige farvel til at være
lystdrevet. Måske vælger du at sige farvel til at være altså leve et liv uden libido. Hvad er de her to bærer herover, det her kærlighedsmøde og det her brev? Hold da op. Der kommer kampen ind igen. Saturn i måneknuden. Altså faktisk, det man har været i, altså måneknuden er jo ligesom de mennesker, man skal møde på sin vej her i livet, som kommer til at præge en ekstremt meget her i livet. Der er Saturn, så det er lærermesteren. Du har lært noget af at det ægteskab, eller den det partnerskab, du har været i, eller den alliance, du har været i, den arbejdsplads, de former, du har indgået i. Og du har set dig selv dybt i øjnene, og ligesom har nærmest ofret dit ego på den her tur. Det kan være, at det er en ego-død, du har været igennem, for at opnå den her anerkendelse simpelthen. Altså helt omvendt, man må lade egoet falde for at vinde. Det er i hvert fald victory-kortet, 6 stave her. Og 6 svær, som er den, at man tager afsted fra noget. En bevægelse væk. Igen, noget er dødt. Det lyder alt sammen rigtig hårdt, men det føles meget roligt, vil jeg sige. Det var det der kærlighedskort, jeg godt ville have på. Ja, det er et kærlighedskort, som er en, der siger sandheden. En, som endelig rækker ud og ligesom åbenbarer sin sandhed for dig. Eller også er det dig, der endelig får taget dig sammen til at starte noget nyt med denne her nye sjælemage. Og det har du det helt roligt med. Altså, der er slet ingen stress. Det er en ny begyndelse, det ved du godt. Der er lige nogle kampe, der skal afvikles. Der er lige nogle fundamenter, der også skal afvikles. Du skal muligvis flytte ind til byen. Eller du skal flytte ud fra byen. Og den frugtbarhed, som ligger på hovedet, er også ægteskabet, der ligger på hovedet, fordi det aldrig nogensinde kunne, eller partnerskabet, eller det du var i tidligere. Altså det er meget tydeligt, handler det om, at du virkelig nu i denne her fuldmåne er inde og gør op med, hvad er det for nogle partnerskaber, jeg har været i. Hvad er det, jeg har ventet på? Hvad er det, min lyst er? Altså, hvad er mit drive? Hvad er mit personlige engagement og drive? Hvad er det, som betager mig, som tænder mig? Hvad er det, jeg skal sige farvel til? Fordi der er nogle ret markante bindinger, som der bliver gjort op med, og nu en helt sådan konkret økonomisk situation, hvilket jo passer meget godt til hus og lejlighed, ikke? Og hvad sker der så? Igen. 4 stave her.
en kærlighed til og en tilfredshed i at bruge sin krop, at bevæge sig, at flytte sig, at gå for initiativet. Altså det er det, der ligesom en lyst til også at indgå nogle fysiske alliancer. Det er ligesom det, der har sat den nye begyndelse i gang. Det er det, der har fået hjulet til at køre. En opvågning fra, altså en lyst simpelthen, der har fået dig til at vågne fra denne her stagnation og kamp, som du har befundet dig i. Og nu står du pludselig her midt i det hele, og det er fuldmåne. Og du har fundet din egen indre sandhed. Det her, det er altså sandhedskortet, ikke? Og våbenhvile. En eller anden form for egentlig resignation til at skabe et rum omkring dig, hvor du faktisk kan høre dig selv, og hvor du kan få en masse hvile. Til muligvis at gennemskue, altså hvad det der, jeg synes er perfekt, er det noget, jeg bare har fået at vide op igennem min opvækst, eller er det noget, jeg på en eller anden måde er det noget tillært, ikke? Er det noget indbildt? Er det i virkeligheden inkonsistent for mig at søge den der perfektionisme? Kan jeg få en mere på den? Det kunne jeg kunne få to. Tower moment, altså midtvejskrisekortet, som jeg kalder det, ikke? Altså i en mild grad, men stadigvæk en lidt stagneret grad af den. Sådan, ej, tør jeg godt at være helt midtvejskriseagtigt? Tør jeg godt at lade paraderne falde her? Det er som om, fordi at paraderne, der falder, ligesom ligger oven på fertiliteten, der er på hovedet, så er det ligesom om, det føles som om, at du har haft paraderne oppe for ligesom at gøre plads til din egen sårbarhed, ikke? Og nu er den ligesom, paraden er faldet. Og der bliver gjort plads til den sårbarhed, hvilket egentlig gør dig sådan ret handlende. Altså væk fra den modtagelige energi og over måske en mere skabende energi. I hvert fald noget med at kigge på sine værdier og se sådan... Hvad har jeg med? Hvad kan jeg bruge? Skal jeg sætte dem sammen på en ny måde? Netop og sådan to stave af det der med at sådan stå og kigge. Sådan, jeg har et anker her, hvor skal jeg pejle ud herfra? Også noget med at få en selvindsigt af at sige, hvis jeg nu sætter en finger her på mig selv, Hvad er det så for nogle emner, der er i spil? Hvis jeg så sætter min finger her, hvad er det så? Er det nogle, altså, hvordan hænger jeg sammen? Hvad er det, jeg vælger at give liv til i virkeligheden? Og det reflekterer du meget over i øjeblikket, i den her fuldmåne i hvert fald. Jeg vil lige få en her på økonomi og ægteskab. Ja, det var en skuffelse, ikke? Og der har været brugt meget energi i den skuffelse. Altså, der har virkelig været meget energi, man har lagt i den sorg af at skulle give slip. Men den ligger på hovedet, så den er ligesom ophævet, den sorg. Sorgen har allerede udspillet sig.
man står tilbage som vinder, altså man står sejrsikkert, man står som anerkendt. Muligvis er der masser af bejlere til dig derude, masser af nye tilbud, også arbejdsmæssigt. Netop det her med sådan, hvordan har jeg tidligere gjort mig fortjent til succes? Har jeg skulle gøre mig fortjent til succes? Har jeg skulle gøre noget, som gjorde, at jeg blev anerkendt? For den ligger på hovedet, earned succes. Og som om, at nu kan man åbne for sit hjerte, sine følelser, og så kan man nærmest sådan trække sværene ud. For det, og det handler rigtig meget om kommunikation. Masse kommunikation. Kommunikation på mange medier på én gang. Hvor man møder de her nye kræfter, eller nye idéer, tankerækker, nye grupper, nye konstellationer, man kan indgå i, og prøve sig selv af i. Og måske endda altså blive optændt af. Så det er virkelig en ny tid, du står i, vandtegn. Jeg vil gerne igen vide noget her om den her planlægning og tålmodighed, det her nye møde, den her ærlighed i det her brev. Styrke. Slet og ret styrke. Det er 9 stave, som også står for sådan pausen. Igen, altså den pause af den stillhed, den opsummering af den refleksion om dig selv og dine egne dynamikker, tillært og indlært og opsnappet på alle mulige måder. Den styrke af, at jeg har fundet sådan om det og det og det og det, det er mig, det kan jeg godt lide det her. Det vil jeg gerne have. Jeg vil gerne både have på den der palette og den der palette. Men at man ligesom har fundet sit indre center og fundet styrke i det afkald, kan man næsten sige. Og nærmest altså ligge rigtig stor kraft, Mars hernede, kraft i solen, altså i indsigterne, i livsenergien. Så det er ligesom den indsigt, det kan være, at du, at det ikke bare, nu er det godt nok et brev, men det er som om, at det her er en kommunikation, der foregår. Altså, at man simpelthen trækker ned, sådan, det er bare for vildt, det er det her, jeg i virkeligheden ved, det er det her, min nye begyndelse handler om. Men at man er meget tydelig i sin kommunikation omkring det til omverdenen på de her diverse platforme og nye grupper, man er med i. Så man går fra en helt klar ensomhedsfølelse og en lang pause til nu pludselig at indgå i nogle forskellige kollektiver, ser det ud som om. Nå, hvor sødt, så falder de bare ud, de her 4 kopper. Og mønternes page og eller, altså fordi der kun er, så det kan også være knægten, den her, ikke? Så det er den her refleksion, som har gjort dig rigtig rig og rigtig stærk og rigtig modig og rigtig klar over, hvad det er, du godt vil ud og gøre eller indgå i. Det er en langsom ridder, mønternes, den tager sin tid, man gør sig umage. Men hjulet er begyndt at køre. Og måske er nøglerne kommet til det nye sted. Og denne her indre trang, den her virketrang, den er ligesom så bærende,
for dig nu, at du helt holdt op nærmest med at kæmpe for det. Du går bare ud i det. Trangen, kaldet, er så stærkt for dig. Fertilitet på hovedet. Den energi, som du står til at slippe lige nu, er en på en måde nedladende eller meget sådan korrekseren. Det er den, der ligesom det kan også være din egen indre sådan du er ikke god nok. Din egen indre Saturn, kan man sige, den lærermester siger, du er aldrig god nok. Du, det kan du da ikke finde ud af. Det nej, du gør også alting forkert hele tiden. Som du er ved at gøre op med, og som du er ved at bevæge dig bort fra. Måske har du været gift med en tyran. Jeg undskyld, jeg griner, men eller i hvert fald en, som på en eller anden måde har sådan, at du har skulle forsvare dig meget overfor, og som ligesom har stagneret transformationen, fordi at, der er jo ikke nogen rødder her. Der var noget, der ikke kunne slå rod. Her, der var en transformation, der ikke kunne ske. Der var noget, man ikke kunne få sagt. Man prøvede og prøvede at sige det mange gange, og det lykkedes aldrig rigtigt, fordi det her det er en meget overlegen kommunikator. Den er svær at argumentere med eller imod. Og nu har du ligesom sagt, at jeg gider simpelthen ikke at kæmpe den kamp der. Jeg går ud med mit frø og planter den et sted. Hvor den bliver værdsat måske. Er det det, du tænker? Lad os se, hvad har vi herovre. Wow, det var for mange. Men vi har i hvert fald et sjælemøde. Igen, to, altså sværets konge og sværets dronning, som er den, det er måske et ild, det er måske et lufttegn, krebs, som du, krebs, skorpion eller fisk har været involveret i, har været i partnerskab med et lufttegn. Hvad har vi her? 8. 8 stave, som er hurtig kommunikation. Lige pludselig er der blevet sagt en masse ting om, om hvad er succes og hvad er værdi. Om at det var skuffende det her, og man hellere altså, vil ud og vinde. Og det vinder man ved. Man vinder ved at få den her samtale i gang. Man vinder ved ligesom at vise sig selv og sine omgivelser, at tak for kampen, du har lært mig rigtig meget, men jeg skal videre. Jeg føler mig fastlåst, jeg føler mig impotent. Jeg skal hen et sted netop, hvor jeg kan få lov til at se tingene gro. Altså jeg har lyst til, at det er 8. 8 mønter, som er den gartneren, der står i sin have og kigger på vækst. Jeg har lyst til at gå ud et sted og plante mine rødder, så jeg må se, hvordan jeg vokser. Jeg må se, hvad vind og vejr kan gøre for mig. Jeg er vildt nysgerrig på, hvad de der to bærer er der. Fem svær. Der er han igen. Det er meget, meget tydeligt, at der er en svær, sværernes konge her. Et lufttegn. En kommunikator. Det kan også være, at du har en ret
kraftige luft, enten i din Venus eller i din måne, eller muligvis i din ascendant. Men det er igen samtalen, altså samtalen om den ærlige samtale i det her brev, i denne her rækken ud. Altså muligvis er du ved at skulle skrive til en, at du bider al skam i dig og siger undskyld. Undskyld, at jeg ikke så anerkendt dig før. Jeg var bare ikke klar. Jeg var skide bange. Muligvis er det dig, der modtager et brev og siger undskyld, at jeg ikke så anerkendt dig før. Jeg var skide bange. Men nu har jeg samlet al min styrke og kraft, og nu har jeg lyst til at skabe et nyt fundament med dig. Jeg har lyst til at blive gammel sammen med dig. Jeg vil gerne se og investere i det her. Ja. Lige præcis. Jeg vil gerne se det her nye projekt sammen med dig. Jeg har taget arbejdshandskerne på. Der er sådan en stor hold og sådan en stok, der ligner en fugl. Så igen det her. Den her. Måske en helt anden måde at kommunikere på, altså en mere langsigtet måde at kommunikere på, en mere omsorgsfuld måde at kommunikere på, følelsesmæssig måde at kommunikere på, og ærlig måde at kommunikere på. Det er simpelthen, jeg skal bede om et sidste kort fra oraklet her. Så selvom at der sker alt muligt på alle mulige steder, venner og familie og ægteskaber og bopæl, så er der en sindssygt stor ro i det her oplæg. Der er simpelthen sådan en, og du er jo også et vandtegn, så selvfølgelig så har du jo godt fattet med din intuition, at der ligger en meget følelsesmæssig, givende harmoni i din nære fremtid. Og det har du det helt roligt med. Det er nærmest sådan en helt spirituel fornemmelse at gå ind igennem denne her søjle. Tag det valg. Moving on. Så rigtig god julefuldmåne til dig, vandtegn. Hej.